Næste taler er fra Sikkes. Nu skal det handle om, hvordan dyrkning påvirker marginaludvaskning både på kort og lang sigt. Det er chefkonsulent Leif Knudsen fra Sikkes. Yes, tak fordi at for lejligheden til at komme her og fortælle om det emne her. Jeg kan jo se, at jeg er sat på sammen med alle modelfolkene, og jeg vil love jer, at det bliver lidt mindre indviklet end Bjørns gennemgang, fordi jeg vil ikke sådan set tale om modeller. Jeg vil vise lidt mere empiri i virkeligheden. Jeg vil starte med at stille spørgsmålet om marginaludvasken. Den har ændret sig fra 1998 til 2018. Det er jo reelt det, vi diskuterer. Jeg vil prøve at se på, om den ændrer sig på grund af en bedre kvælstofudnyttelse, på grund af ændring i efterårsbevoksningen, eller på grund af en mere behovsbestemt kvælstoftilførsel. Eller om det er sådan, at marginaludvaskningen er det eneste landbrug, der ikke har ændret sig på de 20 år, der er gået. Stammer jeg at vise den her graf, som stammer fra vores kvælstofforsøg, 30 kvælstofforsøg fra 13 til 17. Det er lidt samme grundlag, som Gitte har vist. Og det er for vintervede, og det er vintervede med forfugt korn, og det er vintervede, der ikke, hvor der ikke er tilført, næsten ikke er tilført husdyrgødning i de foregående 5 år. Stiplet linje, det er tilførslen. Vi går fra 0 til 250 kilo ind. Den stiplede blå linje, det er bortførslen, eksklusiv halm. Det er den, vi har målt i forsøgene direkte, i og med, at vi måler både udbytte og proteinindhold. Den grønne linje, det er bortførslen, hvis vi tæller halm med. Og der er antaget, som vi har god dokumentation for, at optagelsen i halm, det udgør ca. 20% af det, der er optaget i kerne. Og det, man så kan regne ud fra den her forsøgsserie, det er jo, at hvis vi går ind og så siger til 200 kilo ind, det er sådan en almindelig tilførsel i vintervede, det ligger på det optimale niveau, så er der 18 kilo kvælstof i forskel imellem det, vi har tilført i halmskøning, og det, der er fjernet med halm og kerne. Og hvis nu vi så regner meget simpelt på udnyttelsen af halmskøning, altså hvor meget er der fjernet i forhold til det, der er tilført, jamen så har vi faktisk fjernet 91% af tilførslen. Og det kan man sige, at det her det er et forsøg, og derfor vil vi have en bedre kvælstofudnyttelse, vi vil have en bedre kvælstofbalance, end vi vil have i praksis. Jeg vil sige, at et almindeligt handelsskyndingssystem i praksis, der vil vi nok med afgrøden fjerne ca. 80% af tilførslen. Hvis vi ser på landstallene, så fjerner vi godt nok kun 60% af tilførslen af kvælstof. Hvis vi ser på tallene fra landovervågningsoplandene, så er det det niveau. Men der skal man jo huske, at når vi er nede på 60% i bortførsel, så skyldes det jo, at man er den store del, over halvdelen af det, der er tilført, det er husdyrgødning, der har en lavere udnyttelse end handelsgødning, og der er også tilført andre organiske gødninger. Så hvis vi ser på den samlede udnyttelse af handelsgødning, så ligger den oppe i niveauet på 80%. Så kan man så sige, hvordan har udviklingen så været? Og nu skal man lige lægge mærke til, at nu går jeg fra at tale om den absolute udnyttelse på de 91%, til at tale om marginal optagelse. Og det er sådan set den diskussion, vi har haft tidligere. Hvorfor er de forskellige? Fordi er det sidste kilo kvælstof, eller faktisk er hele vejen igennem, der afgrøder, da det er lineær sammenhæng, jamen så er marginaloptagelsen nogenlunde konstant op igennem forløbet, og den er sådan set kun omkring 40-45% i de forsøg, jeg lige viste. Og når den er lavere end den samlede kvælstofudnyttelse på de 91%,
så er det jo fordi, at jorden den stiller jo de 50-60 kilo kvælstof til rådighed, og derfor bliver kurven fladere, og derfor så er marginaloptagelsen selvfølgelig lavere end den samlede kvælstofudnyttelse, og det er præcis det, der giver forskellen, også i udvaskning, og præcis derfor, at man ikke kan sammenligne de 31%, som vi så tidligere, som udvaskningsandel med en marginaludvaskning. Men hvis vi ser, budskabet her, det var egentlig, at hvis vi ser over tid, fra 92 til 2017, så er marginaloptagelsen af kvælstof steget fra 32% til 41%, og det er simpelthen fordi, vi i den periode har fået bedre sorter, vi har fået bedre dyrkningsteknik, det vil sige, udnyttelsen af kvælstof stiger. Og her har jeg for, og ikke at blive taget i, at den krummer en lille smule ved høje kvælstofmængder og marginaloptagelsen også, så er det regnet ud fra forskellen i indoptag ved 200 kilo N og 150 kilo N. Vi kan også se i øvrigt, at hvis vi så prøver at se på, hvordan afhænger marginaloptagelsen af proteinindholdet ved 150 kilo N, hvor vi betragter proteinindholdet som et udtryk for, hvor meget er systemet mættet med kvælstof, så kan man se, at jo højere proteinindholdet, altså jo mere mættet den er med kvælstof, jo dårligere optager den det næste kilo kvælstof. Og der kan man jo se, at proteinindholdet fra 1998 til 2015, som Merete også vist, det faktisk er faldet ca. 2 procentenheder. Og det betyder altså, at marginaloptagelsen i 2014 eller 15, 16 stykker, har været betydeligt større, end det var i 1998, fordi vores afgrøder simpelthen står og sulter og mangler kvælstof. Så der er ingen tvivl om, at kvælstofudnyttelsen den er blevet meget bedre i den periode, og det skal alt andet lige reducere marginaludvaskningen i perioden. Hvis vi så ser på efterårsbevoksningen, så har jeg også fundet et gammelt forsøg, ikke et Rolhamsted-forsøg, men noget, der er lavet på Jønnevad, og det udmærker sig ved, det er faktisk, at forsøgsbehandlingerne de har været ens i en 25-årig periode, og det er et forsøg, der er gennemført med og uden efterafgrøder, og det er gennemført ved en tilførsel på 60 kilo N og 120 kilo N. Og det her det er udvaskningstallene, der er målt i den afsluttende 5-årsperiode af forsøgene, altså hvor behandlingerne har været fastliggende i 20 år forud. Det man med det samme ser af graferne, det er jo, at efterafgrøderne betyder jo meget, meget mere for udvaskningen end forskellen i kvælstoftilførsel. Hvis vi så ser på, hvad er udvaskningsforøgelsen fra 60 til 120 kilo N, og selvom jeg også, som Bjørn, kan lide krumme kurve, så er det svært at tage en krumme kurve mellem to punkter. Men lad os så sige, at hvis man gør det, så stiger udvaskningen 20 kilo kvælstof, og det svarer til, at marginaludvaskningen den er 33%, i og med mere tilførsel af kvælstof er 60 kilo N. Hvis vi så ser på, hvad sker der så, hvis vi har en efterafgrøde? Elly har vist dem ved nye resultater faktisk tidligere på dagen. Ja, så er udvaskningsstigningen kun 10 kilo kvælstof, og det vil sige, at marginaludvaskningen kun er 17%. Nu skal det jo siges, at Jønnevad forsøgsstation her, det er jo JB1, et rigtig nedbørsrigt område. Det er nok den værst tænkelige situation, som vi kan komme ud for. Det er efter Vorbyg, hvor Vorbyg har en tidlig ophør af kvælstofoptagelsen. Det ubevoksede led er renholdt om efteråret. Det er den værst tænkelige situation. Hvis vi var på en lærjord, ja, så ved vi jo, at mens en sandjord den gennemskyldes 5-6 gange af vinternedbøren, og derfor er der ikke noget kvælstof tilbage om foråret. Vi kan måle ca. 15 kilo nitrat derude, når vi måler. På en lærjord, der måler den gennemskyldes jo måske kun én gang i løbet af vintersæsonen, og der måler vi typisk for 45 kilo kvælstof, og derfor er udvaskningen på lærjord kun det halve af, hvad den er på sandjord, og derfor er marginaludvaskningen også kun det halve af, hvad den er på sandjord. Så budskabet her, det er, at efterårsbevoksningen betyder rigtig meget for marginaludvaskningens størrelse. Og hvad er der så sket fra 1998
til efter landbrugspakken er implementeret, ja, det er jo, at krav til efterafgrøder, det kommer op over 600.000 hektar formodentlig. Det er allerede steget fra 0 i 98 og op til 350.000 hektar, så vidt jeg husker, men der kommer med målrettet regulering, mange flere efterafgrøder. Det vil reducere udvaskning, eller marginaludvaskning og udvaskning forhåbentlig. Der kom forbud mod jordbearbejdning om efteråret i perioden. Vi har været inde på det. Det giver jo dels, er der en fysisk effekt af jordbearbejdning på mineralisering, men vigtigere er måske, at der er også en effekt af spildkorn. Og hvis det lykkes at gå imod systemer, der har endnu mindre jordbearbejdningsintensitet, så vil det også reducere udvaskningen. Der er også sket et forbud mod omlægning af græsmarker om efteråret. Og der er sket en bedre overensstemmelse mellem vores kvælstoftilførsel og det behov, som afgrøden har. Og det sidste vil jeg gå lidt mere ud af, for det har også betydning. Bjørn har allerede været inde på det, og flere har været inde på det. Her vil vise en berømte svenske udvaskningskurve. Den er rigtig krum. Vi skal se her, at man skal læse den sådan, at her der har vi det økonomiske optimum, og så viser x-aksen, det viser så afvigelsen i kvælstoftilførsel fra det økonomiske optimum. Og det, man skal lægge mærke til, det er jo faktisk, at man skal faktisk et stykke forbi det økonomiske optimum, før at kurven den bliver rigtig krum. Og det er måske faktisk lidt det, der også er problemet i NLS-modellering, det er jo, at man har ikke ret mange situationer, hvor man gør rigtig meget mere end optimum. Tilførsel i overensstemmelse med behov, det er vigtigt. Og der vil jeg hæve det på, at siden 98, så er der sket en langt bedre tilførsel i forhold til behovet. Spredningen, som Bjørn omtalt, den kan godt være stor, men den er i hvert fald blevet meget mindre, end den var oprindeligt. Og det er jo fordi, at kombinationen af, at man har høje krav til udnyttelse af kvælstof i husdyrgødning, og man har loft over kvælstoftilførselen, det gør, at der er grænser for, hvor meget man kan afvige. Grænser, der ikke var tidligere. Vi også bryster os lidt af, at i de senere år med mere gødning og så videre, har vi også forbedret vores rådgivning. Vi har fået lavet en meget bedre model for udnyttelse af kvælstof i husdyrgødning i vores gødningsplansprogram, der dækker 85% af arealet. Vi har en bedre model for beregning af kvælstofbehov ud fra jord- og dyrkningsdata. Vi har arbejdet og har udbredt omfordeling af kvælstof ud fra sensor- og satellitdata. Og vi går faktisk lige i luften om lidt med en beregning af udnyttelse af husdyrgødning ved helt aktuelle klimadata. Så det er blevet bedre. Ikke fordi jeg skal tale om satellitgødskning, men det er meget nok det, som fremtiden vil bringe, at vi kan forbedre vores modeller for behovsforudsigelse ud fra jord- og dyrkningshistorie osv. Det kan vi supplere med aktuelle målinger af kvælstofoptag fra satellit. Der er også talt meget om langsigtet effekt kontra kortsigtet effekt. Jeg skal være den første til at sige, at selvfølgelig er der en langsigtet effekt af gødningstilførsel. Jeg har brugt halvdelen af min karriere for at overbevise universitetet om, at faktisk så var udbyttetabet ved en langsigtet reduktion af kvælstoftilførselen større end det, man kunne måle i etårige forsøg. Og derfor vil det også være her. Men jeg vil også sige, at den langsigtede effekt, når det er handelsgødning alene, vi taler om, den er relativt beskedent. Altså til beregning af udbyttetabet, der siger vi jo sådan set, at den er halvanden gang den kortsigtede reduktion, eller 1,4 gange måske kun. Men når det er kvælstofudvaskning, så tror jeg faktisk, den er mindre, fordi at kun en del af det mineraliserede kvælstof, det udvasker på sandjord, der vil man jo bevare en helt stor del af det, der mineraliseres om efteråret, som tilgængelig kvælstof om foråret. Så hvis jeg skal svare på mit spørgsmål om marginaludvaskning, det har ændret sig over tid, jamen så er den faldet betydeligt med den udvikling, der har været. Først og fremmest fordi kvælstoftilførslen om efteråret, den er øget.
vi har en bedre overensstemmelse mellem afgrødernes behov og den tilførsel af kvælstof, vi har, og vi har en bedre kvælstofudnyttelse, end vi havde tidligere. Så det her er efter min opfattelse fuldstændig hovedløst at regne med den samme marginaludvaskning sidst i 90'erne, som vi skal gøre fremadrettet. Og vi skal hele tiden huske, og det synes jeg, man glemmer i diskussionen, det er jo kun handelsgødning, man forøger kvoten med. Og handelsgødning har altså ikke den samme effekt, udvaskningsforøgende effekt, som hvis det var i organiske gødninger. Tak. Tak til Leif. Er der nogen hurtige spørgsmål til Leif? Ja, Bjørn har et hurtigt spørgsmål. Der kommer lige en mikrofon, Bjørn. Tak for det, Leif. Eller tak for det. De der svenske forsøg, jeg var lidt ked af den måde, du udlagde det på. Bare man holder sig under økonomisk optimum. Hovedpointen i den artikel er, at økonomisk optimum raser plus minus 80 kilo. Så hvis du har en krystalkugle, så kan du rigtig godt gøre det. I virkelighedens verden er den faktisk ret krum, når du ser den aggregerede effekt. Det er jo sådan set hovedpointen i artiklen. Altså, men det er vi nok ikke uenige om. Nej, det er vi sådan set ikke, men det er også derfor, jeg sådan set går ind og så siger, at jo bedre vi kan tilpasse gødsningen efter optimum i det enkelte år, det vil i sig selv have en udvaskningsreducerende effekt. Det er jo blandt andet det, der kommer i det der nye pilotprojekt og sådan noget. Altså, og derfor er det vigtigt, at vi arbejder med det. Det har jeg brugt den anden halvdel af mit liv på. Selvom vi er kommet et lille stykke, så er vi meget, meget, meget langt på at kunne give et sjusk på næste års. Når vi gøder, så har vi ingen anelse om, hvor godt den optager det. Så vi er desværre ikke kommet frygtelig langt af den vej, så vidt jeg er orienteret. Så det betyder noget, selvom man kun går lige op til økonomisk optimum. Okay. Der er forbedring. Der er mulighed for forbedring, det vil jeg erkende. Jeg så godt din hånd, Lars, men må jeg gemme dig til, fordi I sidder alle sammen med i debatten, og vi mangler et enkelt oplæg.